Velkommen til weekendredaktionen. Tak. Det finder Freitas er på Assistenskirkegården. På Nørrebro i København, ikke? Du, så... kender du den om, der sidder to mænd? Der sidder to mænd, sidder og sluger lidt på en kirkegård, ikke? På bænken, ikke? Så kommer han grave forbi, ikke? Så går han hen og siger, nå, er man oppe og trækker frisk, mundfuld frisk luft i dag? Hvad er der? Nå. Det er sådan en spøgelseshistorie. Men kan, ved du, kan du fortælle, kan du lige fortælle mig, hvad det der, hvad er det, der sker der? Der bliver bygget en ny metrostation, og den bliver travl, ikke? Vi er i midten af et område, hvor der bor rigtig mange unge mennesker også, ikke? Ja, nu. Ja. Nørrebro er enormt populær. Og de cykler alle sammen på Nørrebro, ikke? Det er en af grundene er jo nok, at du heller ikke stiller din bil nogen sted. Det kan du godt, men det er svært, ikke? Mm. Så det bliver, den bliver god, og læg mærke til, nej, på noget se her, du. Det er ikke fordi, jeg kan faktisk meget godt lide Aldi. Jeg handler faktisk selv i Aldi. De har faktisk også nogle gode tysk. Men når jeg ser den der Aldi-butik derovre på Jagtvej, ikke, så kommer jeg lige ved siden af byggeren, ikke? Der røv af... Eller ungeren. Og, ja, så kommer jeg til at tænke på, der lå Colosseum, ikke? Biografen Colosseum. Nå. Kan du huske den? Nej, det kan jeg ikke. Der var jeg først som dreng, der var den. Ja, den første gang. Ja, om søndagen ikke, klokken 4, så spillede de to film, ikke? Ja. Og så normalt kan jeg huske, det var gerne en Elvis-film først, ikke? En Elvis-film, ja. Hawaii. Ja, det var vældig godt. Ja, vi var helt vilde alle sammen. Ja. Her på Nørrebro var der mange, der holdt... Du enten kunne du lide Elvis, eller også kunne du lide Cliff. Cliff? Ja. Oh. Jeg hører lige ved nede og se Cliff Richards vingård i Portugal. Oh. Det skal du vide lidt mere om, professor, lidt senere. Ikke? Nå, men efter Elvis-filmen, så kom der altid en Zorro-film, ikke? Ja. Jeg tror, jeg har fortalt dig det før, ikke? Nej. Og så nogle gange lige til sidst, så var der en ond mand, der puttede Zorro ned i en stor tynde, ikke? Og så lukkede de tynden og satte ild til den og skubbede den ned ad en bakke, ikke? Og så sad vi alle sammen og tænkte, nå mand, hvad nu? Hvordan klarer Zorro den, ikke? Det klarer den ikke. Ved du så? Så kom der et skilt frem. Fortsættes næste søndag. Ja. Så blev vi sure, ikke? Så sagde vi, hvad fanden? Men der var ikke noget at gøre. Det foregik over i Colosseum. Og nu bygger de så en metrostation her, ikke? Hvornår åbner den, Boris? Næste år, ikke? Næste år, 2019. Tror jeg ikke, det er meningen. Jeg tror, jeg siger, at de folk, der bor her, de bliver glade, ikke? Oh. Når det arbejde hører op, ikke? Oh, men de er jo blevet rigeligt kompenseret, det ved du godt, ikke? Nej. Jo, ja, de har fået. Altså, jeg kender også dem, der bor har her. Fået sådan 15-16.000 om måneden. Nå. For at bo lige op og sådan noget. Det skulle man jo bare vise sig. Ja, så sidder du jo ikke. Har det ikke noget problem, så kan du flytte på hotel, når du, ja, når du føler... Derovre bor jeg i Fynsgade, der boede min søster og sover, da de var helt unge. Fynsgade? Ja, den ligger lige derovre. Det er den lille sidegade, der ligger der. Og over på Runddelen, den ligger der jo nu. Café Runddelen, ikke? Det var sådan et sted i gamle dage, der kunne man danse, du ved, ikke? Der, folk, de dansede. Om aftenen, du ved. Der ligger jo, som sagt, nogle kendte mennesker her, ja, som jeg tænkte, at vi skulle snakke om. Ja. Og så kan vi jo tænke på, at vi kunne prøve at finde ud af, hvem der egentlig har haft den største indvirkning på, og hvem kender vi, ja, mest til, og hvem er ligesom, altså, og som du selv siger, så er det jo, det bliver, kommer man jo ikke udenom H.C. Andersen. Det bliver sjovt her, hva' professor? Ja. Nå, okay. Ja. Nej, det kan jeg godt se. Nej, altså... nej. Boris, jeg synes, det er en rigtig god idé at tage herud. Hold fordi sig. Du kan se bare nu, hvor smukt her er, ikke? Hvor smukt her er, ikke? Det er helt sindssygt. Det er jo en oase. Jamen, det er vi helt enige. Og kan du huske, Mikkel, vores dygtige fotograf, han sagde, det støjer. Men lige så snart du kommer... Ja, du skal jo ikke... Lidt hvor langt er der op til Nørrebrogade? Det er jo ikke... Der er 50 meter. Ja. 75. Ja. Så er der helt stille, ikke? Så er der helt stille, ja. Se, derinde, der har vi også en sjov grav, den har jeg faktisk aldrig set på. Skal vi lige gå over? En grav, du ikke har set? Ja, det er fordi, jeg har... Lad mig sige det sådan her. Da jeg fik mit første søn, ja, der gik jeg, ja, og en ven her, han havde fik en datter på samme tid. Ja. Og så spacerede vi herover hver, ja, dag. Ja. Altså, ja, ja, i halvanden år eller sådan. Ja, ja. Så vi blev lige pludselig, eksperter jo i det her, ikke? Nå. Helga Katrine Petersen. Prøv at sige en sjov måde at stave Katrine på. Katrine. Født Andersen. Hun blev født i 1887 og døde i 1909. Det var ikke godt, Boris. Hun blev ikke ret gammel. Hun blev 22 år. Ja, det er alt for ungt. 22 år, men hun nåede at blive gift. Nej, det er hendes forældre, hun ligger sammen med, ja, du. Jens Christian Andersen. Han overlevede sin datter. De er svære begge to. Og hustruen, hun blev så noget ældre, ikke? Ja. Hustruen, hun overlevede både sin datter og sin mand. Der ligger en Herren gav herren to herrens navn være
ja, det, lovet. Ja, så er man troende, ikke? Jo. Men det, jeg egentlig ville spørge dig om lige før, det var, okay, hvad er din plan, når du en dag skal herfra? Hvis du skal herfra. Hvis du ikke bliver siddende ved den der bænk. Ved du hvad? Nu skal du bare høre, du. I en alder af 64 år, så er der visse beslutninger, som min storesøster, hun træffer på vores begges vegne. Ja. Og jeg, hvis jeg skal være helt ærlig, Boris, det kan godt være, nogen, de vil... Jeg har egentlig aldrig gået rigtig meget op i det, vel? Fordi jeg tror faktisk, jeg er lidt ligeglad. Åh, der er en af dine kollegaer. Kan du se det? Professor, tænker jeg. Du, Det har du ikke. Nej, det har du ikke. Det vil jeg også høre din. Ja. Men jeg har ikke... Jeg har altid været sådan lidt ansvarsløst menneske, der har taget dagene, som de kommer, du ved. Og jeg er ikke sådan spekuleret over. Og hvis jeg skal være helt ærlig, jeg tror, jeg er ligeglad, du. Jeg mener det virkelig. Altså, kan man ikke være lige... Men min søster altså, derimod, hun er ikke ligeglad. Nej. Og hun har besluttet sådan, hun har sådan en lille plan for os, og du ved. Og så jeg tror simpelthen, jeg gør simpelthen, hvad hun... Men din mor, hvordan... Min mor og min far er begge ligesom mange andre københavnere, ikke? Rigtig mange københavnere, er blevet bisat på Bispebjerg Kirkegård, hvor der er sådan en stor... I gamle dage, der kaldte man den de ukendte skrav, ikke? Nu hedder det en fællesgrav. Nu hedder det en fællesgrav. Der er så meget, man laver ord om, du ved, ikke? Mm. Men fællesgrav lyder måske også bedre. Men det meste af min københavnerfamilie, de er alle sammen blevet bisat og lagt i jorden. Urene er blevet lagt i jorden deroppe. Meget smukt sted, jo. Bispebjerg Kirkegård, ja. Og må ikke også, jeg en dag... Det er deroppe, har, de har kirsebærtræerne, jo. Ja, meget smukt, ikke? Ja. Ved Grundtvigskirken, ja. Nordens største kirke. Ja. Måske vi skal til deroppe en dag, professor, ja. Fordi ja, det kan det være, det vi interesserer. Op og gå en tur. Ved du hvad, så jeg havner nok, jeg ender nok deroppe, jeg tror. Ja. Hvad med dig selv? Jeg tænker også noget med at få strøget min aske ud over havet eller et eller andet. Skal du brændes der? Ja, det siger min søster jeg selv. ved du hvad? Synes du det er kan du overskue at tale om sådan nogle ting eller sagtens, er det også sådan noget? Sagtens, du... Nej, nej. Okay. Du, det kan jeg, hvad med dig? Det kan vi da sagtens snakke om. Ja, men det synes altså, jeg. Jeg synes det. Hvad? Nej, ved du hvad? Tværtimod så vil jeg sige, at det gælder jo nok måske især dem der er. Jeg er jo, jeg vil lige sige lykkelig ugift, ikke? Ja. Og jeg vil sige at men ægtefæller. Du ved, man møder jo efterhånden, som man kommer op i årene, så møder du jo. Jeg har øvet jo af og til ved visse lejligheder rejseleder. Ja. Og der har jeg tit nogle ældre mennesker med. Og jeg skal fortælle dig om en gruppe ældre mennesker senere i den her udsendelse, som jeg lige har mødt nede i Portugal, og som jeg synes var så enestående. Hvordan de kommer videre, efter de har mistet en ægtefælle. Ikke? Det er nemlig et godt emne, Boris. Mm. Jeg har set mennesker, som har været gift i, du ved, de siger, ja, vi var gift i 48 år. Andre har været gift i 42 år. Og pludselig så falder den ene væk, ikke? Ja. Og det må være meget svært, ikke? Hvad? Har du gjort? Og derfor synes jeg, det er fint at tale om sådan nogle ting. Mm. Og jeg tror, man skal tale om det, mens man er ung og virig, ja, ja. Og man kan det hele. Så man er indstillet på, hvad sker der, når en af os... Jo, det kan du faktisk ikke tale nok om, at de vil sige. Forbered sig på det. Tror du ikke, det er vigtigt? Hvad siger du? Tæller dig og din kone nogle gange om... Når du siger, ikke tale nok om det... Nej, det er jo ikke sådan noget, man siger, at du... Jeg ved ikke om, men jeg mener bare, at der er mange, som slet ikke taler om det. Ja. Og så kommer og så det som et chok, du. Ikke? Så sidder de der alene i måske et hus eller en lejlighed, og jamen, jeg havde ikke regnet med... Og hvad skal jeg gøre ved ham? Og jeg havde ikke regnet med, og sådan noget. Ja. Men vi er nødt til at regne med, at en falder... Altså, vi falder bort, ikke? Det gør vi jo nok alle sammen. Det er jo det. Det gør vi jo nok, Boris. Det gør vi nok. Ikke? Så tæller dig din kone nogensinde om sådan noget? Sådan, vi er nu har vi jo som sagt haft en masse dødsfald her i min familie her. Så derfor er det ligesom blevet et emne igen. Nu tror jeg ved, hvor vi skal gå hen som det første. Nå. Og se på ham, som jeg i sin tid gik ture med om morgenen. Han mente, at det her det var den største mand, som der ligger på den her kirkegård. Jeg vil ved med, det er Niels Bohr. Skal du lige passe på her til højre? Det er nok, det er Niels Bohr. Nå, det tror man ikke. Du får et chok. Nå. Ah, nej, okay. Men, Det gjorde, se, der er aber i træet. Ja. Men smukt er altså det. Ja. Og du, hvad, hallo, hvor gamle er de der børn blevet, som I rendte rundt med herovre? De er så 15 nu. Ikke? Så du kan se på den ser måde. Ser du stadigvæk din ven der? Ja. Nå, hvor godt. Og han fik også en datter sidenhen, ja. Hvor jeg også havde et barn, så der fik vi en tur igen, bare ikke så regelmæssigt som dengang. Men det der du er, prøv at se de der, ikke? Altså nogle gange, hvor det bliver sådan lidt Dracula-agtigt... Eller de der to kors der... Ja. Ikke, hvor det bliver sådan lidt uhyggeligt nærmest. Uhyggeligt?
Ja, der, altså kan du ikke godt... Synes du ikke, det skal være... Synes du det? Synes du... Så skal det være halvmørk, sådan lidt skrumpet. Ja, ja, ja. Noget regnvejr og sådan noget. Og noget tåge. Jo ja, og noget, den ser jeg for mig. Det er også, det er sådan noget, Edgar Wold har sagt. Nu skal lige passe på, der kommer en dame på en cykel. At du ikke bliver kørt ned, professor. Ja, ja. Ej, sådan nogle skæve kors, du ved, der ligger jo, sådan der, jo. Og misligeholdte grave og sådan noget. Der er, men tror du ikke kan, bare, det er et sted, hvor de opbevarer? Det kan da ikke være grave, det er en, tror du? Det er det da ikke. Nej, men altså, det er det der, en, det er en kirkegård for kors, du. Bare for kors? Det tror jeg, det er. Ej, de havde pladsproblemer, så bruger man vel ikke. Det prøv nu at se de der små hvide huse der, Boris. Ja. Og nu, ej, du? Det her, du kan se der, ikke, der er der simpelthen, der har vi gang i et eller andet, som der er lidt ud over det sædvanlige. Der står nogle kors ligesom tilfældigt stillet op. Jamen, det er det, man tror, men det er det, jeg siger. Det er det, der gør det sådan lidt spooky. Ja. Det har du ret. Men det er også det der med, når folk har været døde i mange, mange år, der er jo ikke nogen tilbage nødvendigvis, som der har haft noget forhold til de her mennesker. Prøv lige at se hofjægermester Linsbaron Nikolaj von Gersdorff. Det er det. Prøv lige at se, at han har indført, han mente, at det ville han godt ridder af Dannebrog. Hvad betyder DM? Han er også ridder af Stanislav. Ja. Hva? Det hedder jeg sgu ikke. Den kan vi ikke stikke. Stanislav. Og så læg mærke til, hvad der står, og det har man ment, at det skal med i erindringen omkring hofjægermesteren. Den sidste Gersdorff af Marcellisborg-linjen. Tag den, Boris, du. Det er det, der... Og så vil jeg ikke... Prøv at se. Nu skal man jo ikke stå her og gøre sig lystig på afdødes bekostning, men prøv at se den nederste inskription. Rejst af venner, ikke? Jo. Det kan man jo også selv tilføje, ikke? Men nu skal du se. Nu går vi herover, som jeg siger. Der er, hvad hedder det nu, et sted, som der er ret specielt her. Ja. Lad munden løbe, professor. Ja, men nu kan jeg sige, denne her person, vi skal over til. Ja, er det sikkert hjemme, jeg tror. Han er blevet kendt for noget, han har bedrevet i udlandet. Ja, aha. Og som der har haft en kolossal indflydelse på de her menneskers liv, som han frit satte fri. Kan du fornemme, kan vi komme det, kan vi komme det lidt nærmere, Boris? Ja, det drejer sig om en mand, som der var blevet sendt ud for at varetage nogle besiddelser i Peter udlandet. Peter von Scholten? Det er Peter von Scholten? Det er Peter von Scholten. Ja, altså selvfølgelig kan man sige, at han betydningsfuld, ja vist, men ikke mere betydningsfuld, synes jeg, end hverken Andersen eller Kirkegaard. Nej. Synes du det? Nej, men man kan sige, at det er jo en helt konkret ting, han gjorde. Altså, var det noget var det ikke bare noget... Var det noget med slaverne? Det er jo det, han frit. Ja, han det er stort. Han satte slaverne fri, ikke? Ja, og det er stort, det vil jeg give dig ret i, Boris. Og det der hus simpelthen, det er rejst for ham. Ja, og det er fint at se. Og det er ham, det tæller ham til ære, den handling. Ved du øvrigt, hvad man solgte de vestindiske øer for, og hvornår? Var det 17 millioner eller sådan noget? Nej, det var 25 millioner dollars. 25 millioner dollars. Du, ved du, hvorfor amerikanerne købte de vestindiske øer, ved du det? Nej. Professor? Nej, hvorfor? Det var fordi, at det tyske forbund, som det hed, som Tyskland hed dengang, de var meget interesseret i dem. Og tyskerne, det var midt under 2. verdenskrig. Første verdenskrig. Ja, første verdenskrig. Ja. Det var 1917, ikke? Ja, første verdenskrig. Så amerikanerne var ikke interesseret i, at tyskerne skulle have de besiddelser der. Oh. Og så, vrum, så overhalede de tyskerne indenom og gav Danmark det tilbud. Så har du været derude? Nej, det har jeg nemlig ikke. Nej. Det har du garanteret. Nej, jeg har nemlig ikke været på de tre. Men se her. Hvor er det fint. Ikke? For det første er det et meget fint hus. Ja. Hvad skal sådan et hus? Der er ikke noget håndtag i. Man kan ikke komme ind. Hvad bevarer man inde i sådan et hus? Det kunne jeg også godt lide at vide. Og hvorfor er det ikke åbent? Det kan man jo sige, vil være i den rejsende Scholtens ånd. Generalguvernør over Dansk Vestindien fra 1827 til 1848. Men det er meget smukt kapel, ikke? Jo. Hvordan kan det være? Kender du det ud, så vil jeg sige, at så er det ude af kapellet? Nej. Hvorfor siger man det? Nej. Ja, det er der noget, der hedder. Ja, har du ikke hørt det? Og kan du også forklare mig, hvorfor nogle orkester, det hedder også det? Nå, ja. Var der ikke en der engang, der hvad var det nu, det hed? Lad os se, kapel, ikke? Jo.
Ja, man er kapelmester, ikke? Kapelmester, det er. Hvad? Det er rigtigt. Godt. En kapelmester. Ja. Men et kapel, det er, ja, det er jo noget, det er jo noget, det er jo noget kirke, noget kirkeligt. Det må også være et orkester, så. Hallo, var der ikke noget af Hans Peter Aases kapel? Jo, der var. Hans Peter Aases kapel. Hans det var så meget populært danseorkester, faktisk. Ja. Det er rigtigt. Men Boris, ja. Du kreative sjæle kunne jo godt få den tanke, at man kunne bruge von Scholtens smukke bygning der til noget, ikke? Er det ikke synd? Den står sådan der. Det er en fin bygning, men det er måske meningen, at der skal være gravfred. Ja. Det kan være, ikke? Gravfred. Fordi ellers så synes jeg, at det står sådan lidt ubenyttet hen. Og så kan jeg jo ikke tænke mig, men det kommer der nok, at der oppe ved indgangen, at man sørger for på sådan et historisk sted som Assistens Kirkegård, der lå brosyre. Det gør der dernede. Ja, men nede ved det kapel. Det er også godt, men jeg håber også, det kommer ved hovedindgangen, ved runddelen, ikke? Og at de bliver på engelsk. Ved du, hvad en QR-kode er? Ja, sådan et, du ved, de der sådan firkanter med en masse støj. Ved du, hvad det betyder? Nej, det ved jeg ikke. Quick response. Og de blev i sin tid, for mange år siden, 25 år siden, 30 år siden, blev de lavet til bilindustrien. Men så selvfølgelig efter smartphones opfindelse, så lige pludselig, så bliver de brugt til alt muligt. Det er smart. Til bilindustrien? Og, ja, det er jo sådan noget med at finde samling, og altså, du ved, alt det, der har den der, ikke? Og okay. Så gik de rundt med sådan en scanneapparat, ikke? Ja, vel. Nu kan man jo så gøre det med sin mobiltelefon. Og jeg hørte nemlig, i den forbindelse af i Japan, der har de sådan en lille QR-kode på mange af gravstenene. Ja, den er god. Så går du lige med mobiltelefonen. Så går du lige over, og så kan du lige trykke, og så får du lige nogle billeder op af den person, eller en lille film, eller... Ikke? Men det er smart, ikke? Jeg har faktisk lige fundet en, som jeg er glæde af, når jeg er ude at rejse, Boris, og også glæde af her. Men der kan du gå hen og tage et billede af en plante, ikke? Så kommer det frem, hvad det er for en plante. Ikke? Ja. Det er smart, ikke? Ja. Det må også være godt for dig, der godt kan lide at gå for at holde foredrag for andre mennesker på. men kan du ikke sige, det er jo, smart? Det er meget smart, og jeg har hørt, at de har den også med vinetiketter. Vivino, den har jeg også. Nå, den har Vivino, også. Ikke? Ja. Prøv lige at se det derovre, hvad er det der for noget? Ja. Der er inskriptioner næsten forsvundet, du kan ikke se. Du kan kun se. Ej, det er fordi, der er nogen, der har skulle være sjove. Det kan godt farve mig, ikke? Det kan du godt se, ikke? Der er nogen, der skal være morsomme. Ja, de skal være sjove, og det synes jeg. Altså, folk, der går og skinner på sådan nogle grave her, de skulle efter min mening have lange, lange, lange fængselsstraffe. Er det rigtigt? Jamen, jeg synes det. Jamen, hvorfor kan... Altså, jeg synes, det er så respektløst, ikke? Men det er det også. Altså, helt ærligt, lad nu de grave være, ikke? Og jeg kan se, der er nogen, der skulle være sjove der. Det farver mig lidt, ikke? Jeg synes ikke, det er sjovt. Jeg vil sige, det der med lange fængselsstraffe lige fra. Nej, nej, men jeg siger bare, at det er... Jamen, hvad vil du stille op? Det er jo døde genstande. Jamen, det er jo ikke døde for dem, der har relation til det. Nej, det er rigtigt. Du, jeg synes, at det der med at ødelægge ting i det hele taget, og hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg også træt af graffiti, som jeg synes skaber nogle gange en utryg stemning i byen, ikke? Graffiti med et S-tog og sådan noget. Graffiti kan være meget smukt, vi er helt enige. Ja. Uha. Men det der med bare at rende rundt alle vegne helt umotiveret, og male løs på andres ting, du. Det har du lidt. Jeg synes, det er asocialt. Altså, hvis der er steder, jeg synes, det er fint, at kommunen vil gerne gå i dialog med unge graffiti-kunstnere. Det er fint. Lav nogle steder, hvor de kan udfolde sig, og andre kan nyde deres kreativitet. Men det der med hemmelighedsløst bare en smuk ejendom. For eksempel kan jeg så fortælle dig, Boris, at hvis du ringer til Københavns Magistrat og hører, hvor mange penge kommunen har brugt på at rense muren, ikke også? Ja. Den der meget, meget smukke gule mur, ikke? Ja. Så kommer der en original om natten, du ved, i ly af mørket, og maler den til, du ved, fordi han synes selvfølgelig, hvis vi andre skal se på hans... Skriver diller på den. Sådan noget, ikke? Ja. Og det er det, jeg farver over, Boris. Men jeg hvad, sige, er man så gammel, når man siger sådan noget? Man er lidt gammel. Også, eller i hvert fald, så skal man huske, at Netto, de planter deres store, grimme logo op på, jeg ved ikke, hvor mange bygninger i hele byen. Altså forstår du, hvad jeg mener? Så kan det godt være, at de har betalt sig til det, eller man ser på en eller anden måde prøver at retfærdiggøre det med sådan noget. Men undskyld, lige for ikke at diskutere det her. Det her træ her. Ja. Tjek det engang. Der finder vi altså, der finder du altså noget. Jeg kan bruge den der nye. Tror jeg, kan bruge den nye? Jeg tager den, ikke? Der finder du simpelthen et træ, som... Der er nogle træer her på den her kirkegård. Der findes sådan nogle tvillingetræer dernede, hvor vi er på vej ned nu.
også som der er helt. Hvad er det for et træ? Jamen, det er det. Jeg ved det ikke. Men det, jeg ved en ting om det, fordi for mine mange gåture her, så hvis det regnede, så er det nærmest et sted, hvor du kan stille dig ind under, uden at blive våd. Det er jo fint. Nu skal du se her. Nu har jeg taget et billede af det med min nye applikation. Og bortset fra, at det tager... Det kan det da ikke finde. Det står på latin, desværre. Salistimon citrinus hedder det. Salistimon citrinus? Eller imponerende. Ja, Salistimon citrinus. Men det gør os jo ikke meget klogere. Og i øvrigt så er det heller ikke... Jo. Nej, det er ikke sikkert på at se her. Så spørger de om det passer. Det er sådan lidt der, det er det jo ikke. Nej, den siger strætter, men der er bye. Så jeg putter den her i lommen. Der står bye med det samme. Jamen det er fordi, du kan... Så kan du... Det er meget smart, ikke? Du kan... Ja. Så kan du... Når nu du tager et billede af en køn plante, ikke? Så når du har set, hvad det er for en... Whoop, siger det mand. Så kommer det frem, at du kan købe den lige i nærheden, ikke? Nå ja. Men vi ved ikke, hvad det er for et træ. Men, ved du hvad? Det er jo et hængetræ. Det er vi enige om det? Det kan vi godt kalde det. Og du er sikker på, at det ikke er en hængepil? Ja, det er det. Prøv lige at se en gang. Ved du hvad? Kan du se deroppe, hvor... Ja, det er fint. Boris, ved du hvad, jeg synes, symbolikken kan ikke blive bedre. Legende børn på en kirkegård, det kan jeg sikkert godt lide. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Der er noget virkelig symbolisk i det. Prøv at se på sporet. Og så graffiti på det træ der. Ja, det har jo været en tradition blandt mange altid, lige, altså især blandt unge elskende Boris. Men det der er ikke bare, det er jo maling, der nogen har skrevet af nu. Ja. Man går ind og ridser i sit altså, hvis træ. Hvis man ødelægger træet ved det, så synes jeg også, det er skamløst. Ikke? Ja. Men det ved jeg, gør man det? Ja, det gør man vel. Altså, ja, og male på det også. Ikke? Det er jo, tænk sig at forgrimme, det er jo, altså graffiti virker nogle gange forgrimmende, altså. Ja, det kan kønne ting grimme. Og så kan graffiti også være meget smukt, det erkender jeg. Jamen, det er jo det på nogle ting, ikke? Der kan det jo vi er helt inde i Boris. Der kan det være. Men vil det ikke være okay, man ligesom tydeligt også siger, her kan I bare gå i gang, ikke? Og så lå være med at male på togene. De pæne røde tog. Ja. Jeg synes, det er grimt, det der med... Altså, vi skal alle sammen, vi betaler alle sammen med til at betale til de tog. Og jeg føler mig far over nogen, de mener, de har ret til at dekorere dem med en anden kulør, du ved ikke. Og så kirkegårdsmuren, ikke? De to ting, det kan vi blive enige. Det kan vi ikke være enige om det. Altså, andre steder, jeg har også set mange steder i kedelige kvarterer, sådan en indevæg, du ved ikke, som bliver lidt gevaldigt op af flot graffiti. Jeg vil også sige nogle tog. Ja. Altså i hvert fald, da jeg var yngre, der synes jeg, at det var sådan noget, der var et eller andet ved det, ikke? Okay. Det synes du ikke? Ja, tog? Ja. Jamen jeg kan egentlig meget godt lide den farve, de har, du ved ikke? Ja. Ja. Ja, i forvejen vil jeg sige, der er også i øvrigt, så er der jo også rigtig mange, der siger, at netop graffiti på øde jernbanestationer og sådan noget, det er et eller andet sted ude i Hvidovre eller Valby, eller hvor, altså sådan noget. Det er med til at skabe utryghed, ved jeg. Jo. Er det ikke rigtigt? Ja. Kan det være? Det vil jeg da også tro. Nå. Men prøv lige at se det her. Det er en titel, men jeg ikke har set længe. Urmagermester. Hvad siger du så, du? Jo, den er god. Den skal jeg også lige have med til min... Det mest mærkelige er, prøv at se, hedder han Ip? Nej. Han hedder IB. Hvad kan han så hedde? Han kan godt have Ip. Og så Ip Boris Hans, har han måske hedder. Højst sandsynligt. I.B. Det er ikke Ip. Men det der navn Ip i det hele taget, det er også... Ip. Det eksisterer ikke rigtigt mere, gør det? Man kan slet ikke forestille sig i dag, ud ved en døbefond, der står nogle unge mennesker, og så siger præsten, og hvad skal barnet hedde? Ip! Laurits Jens. Nej, den holder ikke. Den er næsten død. Men inden du bliver for morsom, Boris, man kan jo heller ikke forestille sig nogen, der siger, at han skal hedde Finn. Det er absolut Finn er trendet. Det tror jeg ikke. Det er rigtigt. Finn er blevet trendet. Det er løgn. Ligesom Kai. Er det rigtigt? Ja. Kai? Ja, det er også blevet trendet. Det er også trendet navn. På den gode bog, du skrev. Fantastiske bog. Jamen, den vil jeg godt altid lave reklame for, den er faktisk god. Ja. Den skal man så have, Boris. Ja, men bare der var flere som dig. Men du har ret i, at det er jo fine mennesker, som er stedt til hvile her, ikke? Jo. Og nu kommer vi, nu bevæger vi os nemlig ned, og det er det, jeg vil. Fordi tiden, den iler jo, når man altså, er i godt selskab. Man kan sige, mærkeligt nok, men tiden går hurtigt på en kirkegård, ikke? Ja. Eller du sagde, at vi godt må tale om døden i virkeligheden, ikke? Jo. Hvad er det så, der sker, når man dør? Det ved du jo alt om. Nej. Hvad skal du høre?
det er jo noget, som mennesker har diskuteret i generationer, Boris. Så, så er det ikke lidt hårdt at forlange, at jeg skal give dig svaret nu. Jeg er bange for, at der sker lige præcis ingenting. Okay. Men rigtig, rigtig mange andre vil jo nok anføre, at der sker en hel masse. Ja. Jo. Et liv efter døden, er det det, du går og fisker efter? Kunne du tænke dig det, Boris? Jeg kan ikke forestille mig, at det ikke sker. Altså, jeg kan ikke forestille mig, hvad alternativet er til... Det er fordi, Boris, du kommer fra dine aner, Boris. Der er både fra Portugal og fra Mellemamerika og Granada, hvor man jo tror på alt muligt. Ikke? Jo, det er jo også meget smukt. Det er der også mange, der gør her. Det er meget smukt. Ja. Jamen, jeg tænker bare... Altså, prøv lige at se det igen her. Prøv her. Er det ikke fint? Jo. Der er mange herovre. Hvad? Der er mange egern herovre. Ja. Hvor er det sjovt at se. Boris, nu har du kastet os ud i et stort emne. Ja. Men det skal det da også være. Men ved du hvad, som sagt, jeg har lige været i Portugal. Og jeg kan egentlig meget godt lide, der er de virkelig troende. Du ved, stadigvæk. Også unge mennesker. Uha. Og de tror på alle mulige ting. Og det er jo også en smuk tanke, at der bliver noget af os. Tanken om at møde alle dem, vi har mistet undervejs, den er jo eventyrligt attraktiv, ikke? Er det ikke rigtigt? Jo. Var der ikke nogen, hvem kunne du godt tænke, Boris, hvem kunne du godt, hvem er i din omgangskreds og sådan noget, som ikke er mere, hvem kunne du godt tænke dig at møde igen? Jeg vil sige, altså, lige nu, der er jeg jo stadig ramt af savn over min stefar og min svigerfar og min gode ven, der døde her for en måneds tid siden. Ja, det var hårdt for dig, Boris. Det var... Så derfor, de ligger lige til, at dem kunne jeg godt tænke mig at se igen, ikke? Det var hårdt. Ja, var det ikke det? Jo, det var det faktisk. Hvad gør man der, når man bliver ramt af så mange dødsfald i sin nærmeste omgangskreds, Boris? Man håber, at det stopper. Altså, er der blevet trykket på pause et stykke tid, ikke? Ja. Det er jo det. Men altså, det er jo en fascinerende tanke, at man kan få lov at møde de der mennesker, man har holdt af igen, ikke? Det vil være god, ikke? Så, men hvad siger du? Jamen, du siger bare ingenting. Boris, jeg vil så gerne tro på det. Skal vi ikke sige det sådan? Jeg vil virkelig gerne tro på det. Men jeg har ligesom mange andre, jeg har sådan lidt svært ved at se, hvordan det skal kunne lade sig gøre. Men lad os se tiden an, Boris. Lad os se tiden an. Og hvis det ellers går, som præsten prædiker, hvis jeg var lov til at bruge det udtryk, så vil jeg få svaret før dig, ikke? Åh, ja. Med det, at jeg... det må du undskylde, professor, men den finder jeg nok ud af. du er længere ude på, på vippen, eller hvad man kalder det? Jamen, jeg sidder det. Du ved godt, min gode ven, Lars Gregersen, fra Thyborøn, ikke? Ja. Fiskeskipper Lars Gregersen. Da min mor døde sidste år, ikke, så kontrollerede han mig. Hans far var jo også lige netop død, Holger Gregersen. Og så siger han til mig på vestjysk, så siger han, Fint, nu er vi nødt til at se øjnene, og nu sidder vi yderst på bænken. Ja. Men det er jo også rigtigt. Der er noget sygt i, når mennesker, de den her tradition med ægte folk, de skal begraves sammen. Ikke? Der er et eller andet over det, ikke? Men det kan jeg da egentlig godt forstå. Ja. Og så netop også, hvis man så tror, at der er et eller andet tilbage... Vi skal herover. Nå, hvis der er et eller andet tilbageblevende støv, eller det er der jo noget aske eller et eller andet, så bliver det jo så blandet sammen. Ja. Eller der vokser et træ op der, som der indeholder noget støv fra... Den er fin. Og sådan noget, ikke? Den er fin. Du svarer jo ikke på, hvad der skal ske med dine jordiske rester, og det sker sent, Boris. Ja, det... Men det svarer du ikke på. Nej. Nå. Men jeg tror, det er noget med at få det lidt brændt, og så blive smidt ud over noget vand. Ja. Det er så langt, jeg... Den er også god. Ja, du kan jo se godt der, lide... Der er en Edvard postkontrollør. Brugt stadig med enkel V. Man må sige, det er jo en meget, meget, meget fornem gravsted til en postkontrol. Det må have været et fint job. Jakob Edvard Blauenfels. Han gik bort i 1918, samtidig med, at 1. verdenskrig fandt sin afslutning. Det er noget, han har oplevet, at der blev fred, i hvert fald i første omgang, men sikkert var et voldsomt flot gravsted. Ja. Men nu kommer vi over til ham her, den store mand, ikke? Som vi allerede, det kan du se, det er netop for udlændingen. Du mener vel, det skulle have stået på kinesisk også? Ja, det er lige før. Ja.
Det der kommer rigtig mange kinesere til Europa i de kommende år. Så mange, at jeg tvivler på, at de færreste er klar over det. Altså, når man tænker på allerede nu, når du kommer rundt omkring i verden, så er kineserne der i stor stil alle vegne. Ja. Og så er der kun stadigvæk 5 millioner kinesere, der har fået udstedt pas. Er det altså, rigtigt? Ja. Så siger jeg til dig, du. Nej, det kan jo. Det er muligt, at de kan ære til at tage ud i grupper, men individuelle pas, 5 millioner, det har jeg lige læst, jo. Du, forestil dig så, når de resterende 1,6 milliarder, hvad de vil sige, ja. De kommer, ikke? Er du galt? Og de vil jo alle sammen besøge Europa. De vil alle sammen, i København står ikke først på deres ønskeliste, det kan jeg godt fortælle dig. Men når så de har set Paris og Rom og London, ikke? Ja. Så vil de også til München og til Barcelona og til Stockholm og til København, ikke? Se, ved du, der er et citat her, som jeg altid synes, der var så fantastisk. Det er det, der står her. Lad os høre. Du kan prøve at høre. Ja. Lad os høre. Det er en liden tid, så har jeg vundet. Så er den ganske strid med et forsvundet. Så kan jeg hvile mig i rosens sale og uafladelig min Jesum tale. Bum. Vil du ikke forklare senere, seerne, hvad Jesum tale betyder? Jeg tror faktisk, altså det, man forstår det jo godt, uden at forstå det. Gør det ikke? Min Jesum tale, det forstår jeg faktisk ikke. Jamen, det er roen. Det er, min Jesum tale? Ja, ja. Nu er det over. Nu er stressen slut. Det lyder som en god fortolkning. Nu er jeg død, og nu skal jeg bare ligge og lytte til... Ja. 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 Men du kan jo se, han blev jo også meget ung. Han blev jo kun... Ja, du kan se der. Ikke? Jeg troede... Det er Marie. 97. Søren Kierkegaard, han blev født i 1813 og døde, ja. 32. Ja. Det er ret stærkt, at have sat sig sådan et eftermæle, du, i på så få år, ikke? Jo. Men det er jo hele familien, som ligger her, ikke? Jo. Men han var også, så vidt jeg ved, en stor mand, imens han levede, ikke? Jo. Altså, Kirstine Nielsdatter Kierkegaard, det er den ældste af dem, der ligger der. Hun er død helt tilbage i 1796, du. Ja. Født Røyen. Røyen. Ja. Kan du forklare mig, hvem de mennesker er, der ligger der på os? Nej, men det må være... Jeg synes, det virker lidt forvirrende. Det må være familien, ikke? Det virker lidt forvirrende, ikke? Og der er nødt til at sige, når man tænker på, at graven har været en attraktion for mange mennesker fra udlandet, så fatter jeg ikke, at der ikke kan i over hjørnet, eller her foran på engelsk kunne stå en lille forklaring. Ikke? Det er nødt til at sige. Det synes jeg er meget uvenligt over for de gæster, der kommer til København, og vil ses nogle steder. Ikke? Nu, hvorfor jeg tog dig herover faktisk? Ja, hvad skal vi nu hernede for? Det er jo den gamle del af kirken, den helt gamle del af kirken. Okay. Ikke? Og det, som der er herover, det er de der to, der kan du huske, jeg talte om to træer. To ja. Gamle træer, ja. Som er helt imponerende. Ja. De står herovre. Nogle af de her træer, de er jo meget gamle, som du selvfølgelig godt kan regne ud, ikke? Jo. Det kan man jo se på dem. Deres... Ja, det er... Jeg må tilstå, jeg er ikke klar over det. Er det kapellet til... Det er kapellet, det er der, hvor jeg siger, der netop er brochure. Er der det? Ja. Skal vi gå og se, om der er? Ja. Skal vi vide en forfriskning, Boris? Ja. Jeg vil vide med, at der ikke er nogen. Du vil vide på, at der ikke er noget? Ja. Ja. Du siger, at der er nogen. Jeg har set nogen. Se de her to træer, Finn. Ja. Der kan du godt se, at der er vi altså ude i noget trolde. Du kan godt lide de der hængetræer, Boris. Jamen, de er da helt imponerende. Jamen, prøv at tænke sådan nogle to store træer, der kan vokse tæt sammen. Det er simpelthen så smukt. Det er enormt smukt, Boris. Det kunne være, at man skulle... Du burde finde... Må ikke der findes sådan en bog, der hedder Træer i København? Jo, der må de være. Hvad? Der må de være. For hvis ikke der er sådan en, ved du så, at du skal lave det næste halve år, Boris? Så skal du gå rundt med din familie og tage billeder. Du kan tage Mikkel med. I kan gå og hygge jer lidt. Så tager du billeder af træer, fordi det vil være en meget god bog. Men det er også lidt også svært at tage et billede af sådan et træ her. Ja, hvor vil du tage det fra? Nej, du har ret. Men er jeg sikker på, at Mikkel han vil kunne løse det problem, du? Ja.
Det, selvfølgelig kan man lave det. Og så må jeg jo indrømme, men Boris, man kan jo ikke vide alt altså. Men min viden omkring botanik og planter og træer er meget lille. Det er, meget, det er også min også. Hva? Det er min også. Men behøves man at have den, Boris? Kan man ikke bare, er det vigtigt at vide, hvad det er for et træ? Kan man ikke bare nyde det i virkeligheden? Det tror jeg, man skal gøre. Men du har ret, det er meget, meget spørgsmål. Kan du lige fortælle mig, hvad det der kors med den runde der, er det, at, ved du så gengæld, hvad det betyder? Ja, det vil jeg godt, men det vil jeg godt gemme til en senere udsendelse. Ja, jeg skal blive lige nødt til at have den nu, når jeg nævner den jo. Jeg kan huske en gang, der var en mand, jeg var ude at rejse, ikke? Ja. Jeg tror, det var i Cleveland, du ved, ikke? Du var i Cleveland? Ja. Og så siger han, så mens vi kører, så siger han, han var nordmand, ikke? Finn Edward. Og ved du, om busserne her kører der på diesel? Du ved, vi var lige landet, ikke? Hvor fanden skulle jeg vide det fra? Hvorfor interesserer det ham? Ja, det kunne jeg også godt lide at vide. Ja. Ej, men prøv lige at se der, hvor stort og kæmpe det er, ikke? Ja. Prøv lige at se. Jeg bliver så rørt, når jeg ser. Prøv at se, hvad der står der. Min elskede. Det er... Ja. Men jeg forstår ikke helt. Det er fordi, der er der noget. Min elskede mor, ikke? Marie Sophie Jønsson. Født ved Den. Men hvorfor står der så et navn indenunder? Betty Sophie Jønsson. Ja. Hva? Jeg forstår det ikke. Men det der jo også er problemet her, hvor vi er, ikke? Oh, der er professor! Flere, der er flere dine. Du? Ja. Er du sikker på, at du ikke i sin tid skal... Men du kan se alle dem, hvor der er sådan et nummer. Det er ja. Nogen, der, hvor der er... Der vil der være en forklaring et sted, hvor. Jamen, du... Det er det nok over i de brochure, der ligger derovre i bordet. Ja, forhåbentlig. Jamen, ved du hvad? Det her, det er jo også en professorkirkegård, ikke? Der ligger meget en... Der er gået meget en viden tabt. Ja. Som ligger her. Ligger du vil have din naturlige plads i professoratet herovre, Boris, ikke? Jo, jeg ved ikke helt, hvad... Altså, det bliver jeg nok aldrig. Hvorfor ikke det? Nej, det er for sent. Tiden gik. Hvad siger du til den der linje? Tiden gik, og jeg gik med. Det kan jeg meget godt lide. Hvor kommer den fra? Det ved jeg ikke. Kan du ikke huske Kim Larsen? Tiden gik... Og jeg gik med. Nå, nu kan jeg huske det. Jeg kunne ikke huske det først. Jeg tør næsten ikke sige det, men jeg er en af de danskere, der jeg synes, at masser af det musik, jeg synes, at Kim Larsen havde, var godt. Men jeg synes bestemt ikke, alt var godt. Jeg synes også meget, at det var sådan noget råberi, du ved. Ja. Men der er nogle flotte... Altså, i øvrigt, når Kim Larsen, han en dag skal stedes til hvile, ja. Så kommer der... Ja, han er nationalskæld. Kommer vi til at høre jamen, det er rigtigt. Kvinde min. Ham kan de godt lide. Jeg kan komme til at ligge her. Og han skal ligge her også, ikke? Ham kan det godt lide. Jeg tror også... Se, der har vi et hængetræ til. Ja, dem er der mange af. Men ja, se, hvor smukt det er. Så har du de der dine yndlingstræer. Ja. I en meget, meget smuk belysning, ikke? Nu går vi sådan ud her, og så går vi... Jeg troede aldrig, det her ville få en ende. Jo, her nu er vi kommet ned til... Ja... Jeg kan ikke engang huske, hvad den gade hedder derude. Er det ikke Peter Fabers gade? Men du kan se her, der har du et... Nå, jamen, det er, hvad du har jo. En lidt forklaring på... Så skal du kan se et billede. Prøv at se her. Du kan jo netop se her, de grønne. Ja, prøv lige mærke til. Det der står der, kendte personers gravsted, ikke? Det er jo kaudervælsk for folk, der ikke kommer fra Danmark. Ja, det kan man. Hvorfor står det ikke på engelsk? Nå, A3, den vi lige har set, bang, der står bare FD Kulav. Ja. Ja, men der kan man så se, at de grønne, dem der er grønne, de er komponister. Det der, det skal være i en samlet brochure, ikke? Sådan to der. Ja. Men det er det også, siger du så. Det er jeg sikker på, det er det. Det er mere, hvor den er til. Men der har du de der. Tilgængeligheden. Der har du nogle. Der har du jo de der QR-koder, ikke? Ja. Og hvad kan man så med dem? Så kan du har du aldrig... Altså nu, ved siden af, du kan scanne vin, og jeg ved ikke hvad... Hvis man scanner den der naturen på Assistens Kirkegård, hvad så? Så bliver du ledt ind til en hjemmeside. Det er jo det. Hvad gør man? Har du en scanningsapp? Ja. Den der, ja, så trykker du bare på det. Så sætter du den hen foran med kameraet. Hvad er det her? Bare sige OK. Sige hvad? Er det OK? Nu har du købt det hele. Så sætter du den bare ned der. Nej, du skal et kamera den anden side. Lige til så skal du lige fange med. Du behøver ikke at have den til.
Jeg tror allerede, den har allerede fundet. Ja, naturen på assistenten. Så bliver du kunne se, så er du blevet ledt ind på en YouTube-film, ja, der fortæller om det. Ja, ikke? Det er fint. Det er jo ret smart. Ja. Og sådan en QR-kode kan du få kørt ud for gratis, ikke? Alle steder. Hvordan kommer jeg ud af det igen? Bare så lukker YouTube. Du er inde i YouTube nu, jo. Nej, hvor fint. Ja, så bliver du klogere, måske. Ja, lige for jeg har faktisk aldrig rigtig brugt det. Du har aldrig brugt det? Og bruges det, fordi det har ikke, får det ikke været nødvendigt at tilegne mig viden ud over den, jeg har selv. Nej. Sådan er det jo, når man er rigtig klog. Ikke brugt. Når man bliver sådan... Skal vi lige passe på? Ja. Er Mikkel han ikke... Nu går vi den her vej her, så ser vi, om jeg får ret. Gør jeg ikke. Jo, der. Hvad siger du så? Det var godt. Ved du ikke, det var jeg glad for at se. Er du ikke glad for det? Jo, det er jeg faktisk. Det er faktisk meget glad for at se. Det godt står, at se. Står den også på kinesisk? For alt for tit, så desværre. Står den på kinesisk? Du, den står kun på dansk, ikke? Men det er rigtig godt, der er sådan en. Står den ikke på engelsk også? Nej. Det kan man jo så undre sig over. Men det er fint, det er meget, meget fint, at de i det mindste er der. Men jeg er ked af, at den ikke er på engelsk også. Det er simpelthen ikke mere bekendt. Du, som sagt har jeg jo lige kommet hjem fra Portugal. Det land, jeg lige holder af. Og de har desværre også en tendens til, ikke? Mm. Mange steder, du kommer hen, så står det står på portugisisk, ikke? Man er jo helt hjælpeløs, ikke? Du set, synes, så er der sådan nogle, kan du komme på omvisninger her? Ja. Jeg vil så vælge, der er flere ruter, kan du se det? Kærlighedsruten, digterruten. Og så den fortællende have, ikke? Den sidste vil jeg også springe over. Jeg ville så afgjort vælge kærlighedsruten, ikke? Hvad vil du vælge? Ja, digterruten. Det er hver søndag. Det kan vi jo godt have reklame for. Man skal bare komme hver søndag kl. 14. Billetterne koster 50 kroner og købes i centret. Der står så ikke centeret noget om... Centeret der? Eller her? Hvad? Hvor er centeret? Det er her eller der. Ja, for det kunne de jo godt. 50 kroner, og de åbner for billetsalget 13.45. Ikke? Et kvarter før, så kan man komme rundt. Ved du, og hvad vi skal? Den tur, vi har gået her. Det er jo det. Vi har jeg jo... var så heldig at have dig som guide, jo. Ja, og vi har jo gået forbi meget, fordi at vi er jo kun på en time. Ikke? Ja. Men vi skal jo over til... Klaus Andersen? Er det ikke? Du må ikke være, ikke? Og der er det jo, at du fortæller også, at der er jo en... Jeg har set mindesmærker, erindringsplader og alle mulige signaler og tegn på af H.C. Andersen. Og jeg forstår det ikke helt nu. Jeg tror, jeg vil... Du, min tysklærerinde, fru Barfod Møller hed hun, hun skrev i en meget, meget høj alder en doktorafhandling om H.C. Andersen. Hun nåede at blive doktor. Ja. Doktor. Ikke professor. Doktor Tove Barfod Møller. Doktor kan mag Tove Barfod Møller. Mm. Men det, jeg godt kunne tænke mig... Men det kan være, at den er lavet, du ved. Nu demonstrerer jeg nok en afgrund af uvidenhed. Det er den sikkert. Selvfølgelig er den det. Og så vil jeg læse den. Jeg vil vide noget mere om, hvordan det lykkedes H.C. Andersen at komme så meget rundt, du. Rejse så meget? Ja. Det er jo lige meget, hvor jeg er henne. Så, så har H.C. Andersen... Lige før vi siger, så har H.C. Andersen været der. Okay, godt. Han nåede ikke de helt store transatlantiske rejser. Nej, det gjorde han ikke. Men han var jo... I Europa? Ja. Jeg kan huske... Jeg tror faktisk, du skal høre selv. Jeg kan huske, at han engang havde noget, en del at gøre i Bratislava. Mm. Der har han også været. Hå? Ja. Og... Men han elskede også at rejse og sagt sådan noget med... Ja, det siger du ikke. Nej, okay. Den klarer jeg ikke mere, du. Jeg kan simpelthen ikke klare det, fordi jeg tror, det er en af de mest forslidte fraser. Men den elsker, du elsker jo sådan nogle fraser der, ikke? Jeg er ikke den der. Jeg kan ikke tage den mere. Nå, det jeg vil klar. Ikke høre, hvad H.C. Andersen sagde om at rejse. Jeg gider ikke at høre mere. Nu er slut. Ja. Jeg vil ikke høre det, du. Der er stadigvæk nogen, hvis man står i den sted. Ej, lyst til blot. ja. Du, der er stadigvæk nogen, hvis man står og siger, er der ikke dejligt her? Så er der altid en, der ligger en tung hånd på din skud, siger. Ja, hvad var det, den store digter? Ja. Som om det var første gang, man har hørt det. Jeg kan ikke have det mere. Og der har vi jo den der, det er jo den der med den italienske t-shirt, ikke? Igen. Det er en af de mest mærkelige vildigheder, jeg har hørt. At folk kan tro, man er så dum, at man ikke har hørt det 100.000 gange. Men i øvrigt så... Men det er herover, vi skal. Hvis jeg skal være ærlig, så synes jeg, det er noget upassende at fortælle vildigheder og anekdoter her, Boris de Freitas.
Hvorfor vi går det? Trods alt, i stedet for folk er stedet til hvile. Men må jeg spørge, så spørge om ting? Ja. Nej, du har helt ret. Selvfølgelig kan man fortælle sovestor på en kirkegård. Det kan man jo. Det er netop det, man skal. Det er en del, fordi det er en del af livet, ikke, Boris? Ja. Fordi det, jeg ville spørge dig om, det var, om det er værre at fortælle det lige efter folk er døde. Og når der så er gået 200 år, så er det hele ligegyldigt, og så kan man sidde og spise ostemad på deres grave og sådan noget, ikke? Jeg synes, der er lidt for mange forbehold om alting, og jeg kan godt lide, og jeg synes, jeg har prøvet det et par gange, jeg synes simpelthen, det er så enormt morsomt, ikke? Det, du ved, efter et, når man ser et ligetog, ikke? Ja. Ikke? Du ved. Altså, jeg arbejdede jo på Nørrebro Avis i mange år, Nordvestavisen, og lige over ved Bispebjerg Kirkegård, du ved, ikke? Der havde vi kontorer, og der kunne vi jo se næsten dagligt de efterladte. Og det var jo altid, man så, og det, fordi der var også noget, der hed på bjerget. Det var sådan et sted, du ved, det er der stadigvæk. Ja. Det er sådan et sted, man går hen efter de efterladte, og eventuelle venner og bekendte, og går hen, og så får man kaffe og en kage, du ved, ikke? Mm. Jeg kan ikke sige, det er jo ikke morsomt, men jeg var efterhånden, kunne man spotte sådan et ligetog, men hvis lige nøjagtigt nok, det er en mand, der er død, han har været sådan og sådan, fordi du kunne se enken omgivet normalt af to voksne børn, du ved, og så senere en onkel og en tante og en bror og en fætter fra Kalundborg og sådan noget. Mm. Men når sådan et selskab kommer ind sådan et sted, men der er jo meget, meget dyster. Ja. Det er jo sket, at folk omkring i dødsfald, så ved de ikke rigtigt. Står sådan her. Ja. Nogle, de tænker, ej, man kan ikke ryge og... Der er ikke nogen, der siger, haha, det er der ikke. Altså, det er sådan alvorligt. Så kommer du ind og får kaffe. Der er stemningen også meget tung. Ikke? Indtil et vist tidspunkt. Ikke? Så er der pludselig, der er altid en, du ind og gør. Det er tit en, de kalder for Basse. Ja. Sådan en sjov onkel, du ved, ikke? Ja. Eller en eller anden. Ikke? Så er der altid en, så gør han sådan her. Så siger han, hvad så? siger han, tror ikke, det havde været i Arthurs ånd? Ja. Og hvis folk så griner, du ved, der griner højt, ikke? Ja. Så er det samtidig... Så løser det. Nej, men du ved også samtidig, at det betyder, at vedkommende har måske været halvvejs en drukkenbold, ikke? Altså, jeg kan godt kunne lide, du ved nok. Så er det blevet udløbende. Det vil være i Arthurs hånd, ikke? Og bank du, så kører den ned, ikke? Prøv at se, hende kendte jeg jo faktisk. Må jeg høre? Ret godt. Eller jeg kendte hende i hvert fald. Hende ja. Her. Gjorde du det? Ja. Nå ja. Jeg lavede hendes første pladecover, hvor jeg både fotograferede og satte... Gjorde du det? Satte hendes... Du ved... Er det rigtigt? Jeg var grafiker, ikke? Gjorde du det? Ja, ja. Nej, det var sjovt. Jeg vidste ikke, hun hed... Jeg havde også lavet musik. Man hører aldrig, men... Hvis jeg med al respekt må sige noget... Mm. Det var vel også en sangerinde, som... I kraft af det lidt dramatiske dødsfald, det gjorde hende ikke mindre kendt, vel? Nej. Altså, jeg synes... Jeg havde faktisk ikke hørt om Natasha, hvis jeg skal være helt ærlig før... Men det var også fordi, at det var jo lige der, da hun slog igennem. At det ja, det var sådan noget. Okay. Ja, og ikke ret gammel, nej. Nej, du kan se også, hendes gravsted her, det, der kommer folk stadigvæk. Ja. Hele tiden. Ja, det kan du se. Prøv at se nogle sjove figurer, der er dernede. Ja. Der er nogen, der har lavet nogle tegninger og sådan noget. Ikke? Det er sådan, det er fint nok. Det var det der nummer, giv mig Danmark tilbage, ligesom i de gamle dage. Ja. Det var faktisk det nummer, der virkelig satte hende på alles længere. Ja, jeg med. I mange år, der kom jeg ud på restaurant Sans Souci på Frederiksberg, ikke? Fordi, veninde, man spiser godt, du ved ikke. Men nu ser jeg, hvem den ligger på Madvis Allé. Var det ikke den opkaldt efter? Johan Nikolaj Madvig. Var han også en kendt person? Der er noget, der Madvig så lige. Det er der jo. Kan du så ikke også fortælle mig denne her smukke allé? Ja. Her. Er det her piletræer? Det ved du heller ikke. Nej, det ved jeg ikke. Jeg har jo lige stået og sagt til dig. Kan du ikke bruge din app? Nej, det er fordi, der var noget. Det... Jo, så kommer det frem på latin, ikke? Ja. Så skal jeg så oversætte det. Det tager jo en evighed. Ja. Men alléen er jo under andet den der utrolig smuk. Det er den. Nå, nu kommer der en bil. Nu kan vi blive kørt med. Han har så sat sådan et alarmsbling på. Ja, det skal det, tror jeg, når man kører sådan nogle steder. Ja. Men det er en meget fin allé, den her, ikke? Jo, for søren da. Det er måske også pinligt, at man ikke ved det. Det kan være den dame, men der er rigtig mange, der ved, hvad det er for noget. Jeg ved det ikke. Nå, skal vi over til HC? Nu tager vi over til HC. Og ja, som du siger, Finn, der var et eller andet en direkte. Hvis ikke der er lavet til H.C. Andersen. Hvis ikke der er lavet en bog, hvad der nok er, der handler om H.C. Andersens rejse, det er det selvfølgelig.
Men altså, det skal jeg se at få fat i, fordi så nu vil jeg altså finde ud af, hvordan det er lykkedes ham. Jeg ved, han jo kørte i et vidt omfang med toget, ikke? Ja. Og også med drosje. Ja, ja, og med hestevogn og sådan noget, ikke også? Ja. Og når nu vil jeg se graven, så vil jeg fortælle dig, at han jo var meget glad for Lissabon. Han var meget glad for mange steder, men altså også for Lissabon, ikke? Og det kan man se i forskellige guidebøger. Jeg har taget en med, som jeg vil anbefale dig i øvrigt. I det, der hedder... Vi skal også fortælle lidt om ugens bog. Nå ja, det er det, vi den kommer har taget til, med, det, fordi... og det er det, vi, ja. Vi er ved at slutte. Vi runder af her. Vi skal lige se den store digters gravsted, ikke? Jo. Og så kan jeg fortælle dig, at jeg... Altså, det er på flere steder hans begejstring for Lissabon. Hvad er den begejstring, jeg fuldstændig deler? Har du nogensinde været i Lissabon? Nej. Og hvis jeg skal være ærlig, så det er en af de... Det synes jeg virkelig er en mangel. Det er noget, jeg gerne vil. Man kan jo ikke sige, at det er en mangel, Boris. Du har været så mange andre steder. Nej, men det er jo mit Freitas, som sagt. Vi kommer jo fra har du set, Madeira. Du har været, men du har været... Ja, der har du været. Der har jeg heller ikke været. Der har du heller ikke været. Har du overhovedet ikke været i Portugal? Aldrig været i Portugal. Nej, så er det en mangel. Så giver jeg dig ret. Så, her er vi så. Er vi kan så. Du mærke fornemmelsen? Der ligger vores... Der ligger den store... Vores... Forfatter og digter. Så vil du have fjernet ham her, og så proppet Laudrup ind i stedet for? Nej, det kan du tro. Du er slet ikke sådan ment, og Hans Christian og H.C. Andersen er stadigvæk i kategorien verdensberømt. Ingen tvivl. Jeg siger bare, at den der forskning, mange har om, at hele verden kender ham, det kan de glemme alt om. Det var altså 50 år siden. Sådan er det ikke mere. Ligesom at ideen om, at kinesiske møder sidder og læser op af H.C. Andersens eventyr, det kan godt være, at der er enkelte, der gør det. Men det er altså også noget, der forsvinder, Boris. Ikke? Læser dine børn H.C. Andersen? Altså, jeg vil da sige en ting. Hvis du går ind og står inde på Rådhuspladsen, ja, ved hans statue, ja. Ja. Der ser du jo... Ja. Hvor populær han er blandt kineser. Ja. Ikke? Altså, han er lige så populær som en lille havfrue. Men nu skal jeg fortælle dig noget. Jeg har lige været i en by på Algarve, der hedder Lagos. Og alle, der kommer dernede, de bliver fotograferet ved siden af Henrik Søfaren. Uden, og jeg er nødt til at sige til dig, jeg tror, at halvdelen af dem, der kommer derned, de kender ved ikke, hvem manden er, vel? Men når man står ved et monument og bliver guidet derhen, Boris, ikke? Ja. Så bliver du fotograferet der. Så du skal ikke tro, at alle, der bliver fotograferet ved siden af H.C. Andersen, kendte ham i forvejen, vel? Nej, nej. Er du med på den profession? Men alligevel så tror jeg sådan den lille havfru, eller hvad hedder det, den lille grimme, den grimme melding og sådan noget. Ja, men det er sådan noget. Men smukke er historien jo. Børn har fået læst op. Kan du huske ham, der hed Piet van Dørstrup? Ja. Kan du huske ham? Ja. Hvad var han sagde? Han sagde, hvad er det? Hvad er det? Det der, det er en hane. Så, du skal... Hvad siger du så? Det er en hane. Hvad synes du? Kan du lide den? Ja. Er den smuk? Den er da fin. Ja? Den er da meget fin. Hvad er den lavet af? Den er lavet... For lad munden løbe lidt, professor. Den her, den er lavet af... Den er lavet af porcelæn. Porcelæn? Ej, den ligger den. Jo. Okay. Det var også det mest oplagte. De her rygsæk, du, som alle render i, de er faktisk ikke... Det var en stor rygsæk i... Jamen, jeg er nødt til at have en stor rygsæk. Fordi jeg har altid en computer med, nogle gange et fotografiapparat. Jeg har notesbøger, jeg har bøger til morskabslæsning, og jeg har praktiske bøger, fagbøger og sådan. Jeg har altid mange ting med. Ja. Og så har jeg denne her med. Ej, det er også nogle mærkelige ting, du har med. Altså. Hvad er det der? Jeg har lige været rejseleder i Portugal, og der havde jeg den her med. Men det var de færreste steder, jeg brugte den, det er ikke nødvendigt. Ja. Men steder, hvor der er rigtig, rigtig mange turister, så stak jeg en finger i vejret. Ja, det kan man tro på. De sagde, hvad med denne her? Den der sprang du let og elegant over? Jamen, det var fordi, at det er meget sjældent, jeg køber, nogen vil sige, kitsch. Nå, det er en... Men, den portugisiske hane. Men ja, det er nemlig det, den hedder. Ikke? Den portugisiske hane. Og jeg tog den med, fordi vi skulle se H.C. Andersens grav, og så fordi, at H.C. jo har været dernede også, og jeg, altså på det tidspunkt, da han tog derned, der var der jo virkelig forskel på forholdene her i landet, og så i Portugal. Ja. Det må have været, på mange punkter, har du tænkt på det, en meget større oplevelse at rejse dengang. Ja, ja. Er det rigtigt? Jo. Oh. Sådan her, Boris, hvad jeg har, det er sådan noget, jeg gør ja, for, fordi så, ja. jeg vil, ikke, Portugals flag, ja, ikke? Ja. Nå, nu skal du høre denne her, ikke? Du kan jo ikke komme ind i en butik i Portugal. H.C. Andersen må også være stødt på den.
Man kan jo ikke komme ind i en butik i Portugal, uden at du souvenirbutik, uden der er den her hane. Og det er et dyr, som det giver held og det giver lykke. Og alle husstande har sådan en stående derhjemme. Jeg købte også den her. Og den står på mit bord, når jeg bor nede i Portugal. Jeg tør ikke andet, fordi portugiser er meget overtroiske, og det giver. Men du ved, grunden til, at den er der, det er en pilgrim, som kom vandrende fra Spanien, kommer igennem Portugal i middelalderen. Og samme dag, så bliver der stjålet noget fra nogle mennesker i den by, han kommer igennem. Ikke? Og de tænker, det er sgu nok ham, spanioleren, det må det være. Ikke? Så de anholder ham, pågriber ham og kaster ham i fængsel. Og det ender med, at de siger, jamen, de vil stille et eksempel, så han skal hænge sted. Ikke? Han er stjålet, det vil de ikke have. Og manden, han er selvfølgelig desperat, han har ikke gjort noget som helst. Men han får lov at komme for en dommer, og dommeren, han sidder og spiser frokost med nogle gode venner, da den her arrestant kommer ind. De sidder og spiser ind, de får andesteg. Og de sidder, der ligger sådan en dejlig nystegt and på bordet. Du ved, dommeren skal lige til at sætte tænderne i den, og så siger han, ja, hvad kan jeg gøre for dig? Siger han, du har fået en dødsdom, og det kan jeg jo ikke. Den har jeg selv udstedt, så sådan er det. Så siger spanioleren, jamen det er uretfærdigt, og lige i det øjeblik, jeg dør, så vil du se den hane, den bliver til en almindelig hane igen, og rejser sig på bordet og galer dig op i ansigtet. Så dommeren, han siger, ja, lad os se det, siger han så. Ikke? Og så bliver han ført ud og over til skafottet, ikke? Eller til galgen. Men dommeren siger alligevel til sine venner, vent lige lidt, du, han er sgu alligevel portugiser, ikke? Og så lige det, de lægger lykken om halsen på ham, spanioleren, så ser de alle sammen, du ender. De tænker, så hænen du, den bliver til en almindelig hæne, den rejser sig op, og så galer den ham lige op i ansigtet, ikke? Løslad ham, skriger han, løslad ham. Og det er faktisk det der historien omkring den portugisiske. Okay, okay. Du, jeg har lige været hernede. Ja. Og jeg kan anbefale dig, at du har portugisiske rødder, i at tage dig ned. Ja. Jeg vil sige til dig, at billedet kommer på skærmen nu, at jeg mødte blandt andet nogle mennesker fra en by, der hedder Suldrup. Suldrup? Ja, kender du den by? Nej, det kan jeg altså ikke. Det gjorde jeg heller ikke, indtil jeg mødte dem. Det er en by, der ligger oppe i Nordjylland. Og ved du hvad? Det var 8 mennesker, du kan se på billedet. Det var 8 mennesker, som på nær en, alle sammen havde mistet deres ægtefælle. De var kommet lidt op i årene, ikke? Og så havde de siddet oppe i Suldrup en dag, og nogle af dem havde sagt, skal vi to tage ud og rejse sammen for nu? De manglede nogen at rejse med. Og nogle i landsbyen, eller i landsbyen Suldrup, de har hørt det. Så nu er der noget, der hedder Suldrup-gruppe. Det lyder næsten som sådan en gruppe under 2. verdenskrig. Mm. Men de tager ud og rejser sammen. De spiller kort sammen. De hygger sig sammen. Er det ikke sjovt? Jo. En god historie. Jeg vil sige til dig, at jeg synes, du skulle tage ned og besøge Portugal. Først og fremmest skal du til Madeira. Ja. Og ned og se på De Freitas. Det skal du. Det er en almindelig navn dernede i Portugal. Ja. Jeg stødte på det flere gange. Ja. Og kom til at tænke på min ven. Ja, det er Hansen-agtigt nærmest. Ja, det er det nemlig. Mm. Og jeg vil fortælle dig, at Lissabon er så, men det er også meget, jeg var jo rejseleder, en gang imellem, og det er en meget svær by at være rejseleder i. Ved du hvorfor? Nej. Men det er fordi, der er så utro, der står en statue på hver gadehjørne. Monumenter, statuer, skulpturer, slotte, borge, kirker, en utrolig by. Man siger jo tit, at en by, man kender det, man siger om Prag, jamen der afslører sig noget nyt fra hver gadehjørne, det gør der også i Prag. Men tag Lissabon en gang med 10, ikke? Meget spændende by. Store, imponerende pladser. Den smukkeste, og så tror jeg, holder op med at snakke om Portugal. Den smukkeste, den hedder Handelspladsen. Praga del Comércio. Og den er altså eventyrlig, fordi den ligger ud til Tejo-floden. Kæmpe plads. Den største plads, tror jeg, nogensinde har set. Jeg tror, den er større end den er, ja, større end Røde Plads. Ja, det tror jeg. Og måske lidt mindre end den himmelske friske plads i Beijing. Men vi taler altså en plads i verdensstørrelse. Ikke? Og så den ene, der har du det åbne ud mod Tejo-floden og Atlanterhavet. Og når du vender dig om, så er der sådan ligesom en triumfbue, der fører ind i Lissabon. Det er enormt symbolisk, ikke? Du ved, byen byder dig velkommen, byder de fremmede velkommen på den måde. Og de udrejsende, fordi Portugal var jo det land, der opdagede verden, ikke? Ja, det var en stor nation dengang. Så hvis du kommer til Lissabon, må du love mig at sætte dig ned på Praga de Comércio. Også fordi der ligger et lille portvinsinstitut der, ikke? Institut kalder de det ovenikøbet. Ja, sådan et smagningssted. Ja. Du går ind og kan smage. De har sådan nogle forskellige pakker, så du lærer lidt om portvin. Og så er der caféer, og Lissabons ældste café ligger også på Praga de Comércio. Jeg kan anbefale dig, Boris, at besøge den, når du har været i Madeira.